Kolding 791 skifter. Goddag, Færdspolitiet. I skjul på en nedkørsel til Køge Bugt motorvejen er Lars Ørbjerg fra Københavns Vestegns politi på udkig efter fartsyndere. Det er et sted, hvor politiet ved, at folk kører for stærkt. Man har hurtigt en fornemmelse af, om de kører de der 110, 120, eller lige pludselig kommer en, der kører måske 150. På en rasteplads i den anden ende af landet er Østjyllands politi i dag i aktion mod lastbiler. Vi er 2 km fra 4 Kløvert nu. Under aktionen har Jan Sabro 2 opgaver. Han kører på motorvejen for at spotte de lastbiler, der skal ind til kontrol. Der kommer lige en hel stribe her, så det kan vi også lige bære med. Men samtidig kan hans civile vogn med videokamera bruges mod det, politiet kalder elefantvæddeløb. Når der ligger en lastbil derude og overhaler med 88 km i timen, og folk de kommer kørende bagfra med 130, jamen så giver det lige pludselig en masse opbremsninger. Der har vi altså et krav om, at skal man nu lave den slags overhalinger, så skal de altså kunne afvikles inden for en rimelig distance. Hvor lang tid en lastbil må ligge i overhaling, er et skønt politiet vurderer fra gang til gang. Vi har en lastbil, der ligger og forsøger at overhale, selvom han ikke kører så meget som 1 km stærkere. Den overhaling, den var halvvejs til Vejle, inden han kan komme ind igen nu. Nu lå han foreløbig 1 km ude i anden vognbane og spærrer. I sidste øjeblik opgiver chaufføren sin overhaling og trækker ind. Det var sådan set meget fornuftigt, at han hoppede ind igen, for det var lige før vi var nået dertil, hvor vi tager kuglepinden op. Så nu kan vi så godt lige prøve at se ham, nordmanden. Det kan godt blive en lang overhaling. Han kommer i mål. Det er så cirka 500 meter, det er ok. På Køge Bugt motorvejen har Lars Ørbjerg kun ventet i et par minutter, før han ser en hurtig bil i yderbanen. Ja, der kom en Audi TC. Han gik hurtigere end de andre. Så må vi op og se, om vi kan nå at få kontakt med ham. Lige nu der kører vi små 200, så han er der på vej derudad. Audien har fået et forspring. I sin civile bil uden blink på taget får Lars Ørbjerg svært ved at indhente den. Nu er der kommet for mange biler imellem, og han når desværre nok at få for meget afstand. Men han kører stærkt, for han kører stadigvæk længere op foran. Folk er ikke så flink til at trække ind. Han prøver at give den en chance til at se, om han kan nå at få kontakt. Ja, jeg har kontakt med ham nu foran. Nu ligger Lars Ørbjerg lige bag Audien, så han endelig kan lave en hastighedsmåling med sin Police Pilot. Den udregner en gennemsnitshastighed over en vis strækning. Kører vi nu? Vi kører 140-50 stykker. Ja, vi har en måling på 152. Så ham jeg skal have en til siden. Du har kørt for stærkt. Jeg har haft en måling på dig. Så du bliver sigtet for overtrædelse af færdselsloven. Bilen kører på tyske nummerplader. Normalt skal bilister fra udlandet betale en fartbøde kontant. Har du dansk bopæl? Jeg har en sikkerhed adresse i Danmark. Ja. Godt. Hvis du har en adresse i Danmark, så slipper du den for at betale på stedet. Ja, jeg har. Ja, godt. Bilisten har en adresse i Danmark og vil nu få en bøde med posten. Han skiller sig jo tydeligt ud i mængden, ikke? Han ligger og kører 150 i blandt alle dem her, ikke? Og det er jo derfor, vi får de her farlige situationer. Han skal bringes til standsning. Så det gør vi så også. På E45 i Jylland har Jan Sabro fået øje på en særtransport, som han mistænker for at være for tung og køre for stærkt. Han kører faktisk rimelig godt til. Følger vi lige efter ham, så kommer han ind til en kontrol og en vejning. Samtidig kører Jan Sabro op langs en lastbil, der ser mistænkelig ud. Fanden, der var ingen forrest nummerplade på den her. Ingen nummerplade. Han lægger sig ind bag lastbilen. Den er lastet med gamle dæk, der rager op over kanten. Vi skal lige prøve at høre, der er en læge, der kan tage ham også. Der er 5 km op til rastepladsen. Jan Sabro kalder over radioen for at få hjælp til at standse begge lastbiler. Sten, jeg kommer om 2 minutter, men har du ikke en, der lige kan rende ned og så tage en med ind, der kommer bagefter? Jeg kommer med særtransport, men 2 lastbiler bag ved ham, der kommer der en, der kører med gamle dæk, men han har ingen nummerplade på lastbilen. Og nu kommer ham med dækkene i overhaling også, så det går. Jamen, der sker det. Nu har vi selvfølgelig lige 2 på en gang. Vi har ham i særtransporten, vi gerne lige vil have ind til en kontrol. Og så er der en lastbil, der ligger foran, der mangler noget nummerpladeværk. Så ham skal vi også lige have kontrolleret. Jamen, jeg tager ham den forrest her, og så motorcyklisten, han tager ham, der kommer bagved. Politiet får de 2 lastbiler ind på rastepladsen til nærmere kontrol. Goddag.
Det er færdspolitiet. Hvor er den forreste nummerplade henne? Den er røget af, for jeg har haft en frontskade. Okay. Lige prøv at låne skiven en gang. Jan Sabro undersøger nu, om lastbilen har en godkendt fartskriver. Og så skiven fra i går. Jeg skal lige se, hvornår den sidste er godkendt. Den er for gammel. Den skulle have været godkendt i 6. måned. Den er sidst godkendt 10. 6. 05, ikke? Så 2 år til. Det er 10. juni 2007. Det må vi sige, det er vi passerer. Så må du snakke med vognmanden om det. Jamen, nu snakker jeg med dig om det. Det er dig, der er chauffør, ikke? Ja. Det er rigtigt. Men det er jo ikke mit ansvar, synes jeg. Nej. At sørge for, at det bliver ordentligt. Men jeg spørger dig, det kunne jo være, at der var en god grund til. Ja. Men det er der så ikke. Altså, jeg skal op og det ordnet i morgen, og så skal jeg have en ny kontrollattest, for jeg skal til syn i morgen. Ved du, nu tager du alle papirerne med, så går vi lige herover. Vi har en bil herovre. På sin patrulje er Lars Ørbjerg nået længere ind mod København, hvor man kun må køre 90 km i timen. En firehjulstrækker ser ud til at køre stærkere. Der er en måling igen på det her køretøj. Så prøver vi lige at se. Han har heller ikke set os. Han går over 129 i 90-zonen, så ham skal vi jo snakke med. Lars Ørbjerg kører op på siden af bilen og viser bilisten stopskiltet. Goddag, er færdspolitiet. Ja. Det går for stærkt. Ja. 90-zonen hele vejen udover. Der er der jo mål til 129 km i timen. Det vil sige, du er oppe i et klip. Bilisten får en bøde på 1.500 kroner plus et klip i kørekortet. Ja, det er jo ikke genialt at blive nappet med 129, når man kører 90. Det er sgu ikke smart. Jeg glæder mig over, at jeg kun fik et hak i snuden, eller i kørekortet, og beholder mit kort. Og så vil jeg sige, at så drosler jeg lidt ned fra hastigheden fra nu af. På rastepladsen ude for Aarhus fortsætter Jan Sabro sin kontrol af lastbilen og chaufføren. Har du kørekort? Nej, det er ikke. Og P2. Først på et køretøj, der skal vi lige, jeg har kun én nummerplade på den lastbil, så du må gerne lige prøve at kigge godt efter, om der er meldt noget stjålet eller borte. Der står ikke noget om, at der mangler nogle plader, men jeg kan se, at der er en synssag på køretøjet. Under sin forespørgsel på lastbilen finder Jan Sabro ud af, at den er ulovlig. Lastbilen skulle have været til syn for 4 måneder siden. Jamen er vi ikke enige om, hvis den står markering med synssag, så skal pladerne af, den der er tilbage, skift. Det gør vi. Altså, du bliver sigtet for, at den er for høj. Og de vil over måle den, ikke også? Du er 431 høj. Det er også for mig. Og den ikke har været til syn, og så har du ikke dit kørekort med. Ja. Og det gør vi. Den plade, der er tilbage, den tager vi nu her. Så det er det. Jeg havde også bestilt tid i morgen. Ja, det er mærkeligt. Det er sgu altid lige dagen før, at de skal på værkstedet, vi render ind i dem. Men, Chaufføren står til en bøde på 1.500 kroner, mens vognmanden skal betale 6.000 kroner for den manglende kontrol af fartskriveren. Bøder til lastbiler er generelt høje. Da særtransporten senere blev kontrolleret, endte den samlede bøde for chauffør og vognmand på 11.500 kroner. Og så var der noget med en nummerplade. Du kan jo selv sagt ikke køre, før han er blevet synlig. Så du må få en til at komme og hente DLS. Vi tog nummerpladen. Den ene, der var tilbage på lastbilen, og så kan han ikke køre videre. Så han skal have en anden til at komme og hente læse der, og så skal han have lastbilen fragtet til syn, så han kan komme ud og køre med den igen.